Hvis man er til idræt og friluftsliv og være udenfor og bevæge sig, så er det her det perfekte sted at være. Der er kæmpe store fodboldbaner, der er en stor hal, der er et fedt område her med vand. Der er rigtig mange muligheder for at komme ud og lave sport og bevæge sig og nyde udendørslivet. Og så er der nogle idrætsgrene, som vi arbejder mere med end andre, og det er især fodbold og volleyball, som vi kommer til at prioritere rigtig højt. Og der kommer der til at være muligheder for at komme til stævner og udvikle nogle særlige talenter der.